Jeg er Nina. I dag skal I også arbejde selv i geografi, og det I skal kigge på i dag, det er befolkningstætheden. Det første I skal gøre, det er at undersøge befolkningstætheden i Danmark og i Norge, og diskutere hvorfor befolkningen fordeler sig som den gør. Til det så har man brug for at vide noget om hvad befolkningstæthedstallet er. Det har I i jeres tekst, og ellers så læser jeg det lige op for jer her. Når man regner befolkningstætheden ud for et land, er det et mål for, hvor mange mennesker der bor per kvadratkilometer i landet. Tallet fortæller ikke, om de fleste mennesker i det pågældende land bor i byerne eller på landet. Tallet angiver blot, hvor mange mennesker der vil bo per kvadratkilometer, hvis befolkningen fordeler sig jævnt ud over landet. Det er heller ikke nødvendigvis en sammenhæng mellem et lands areal og hvor mange mennesker der bor i landet. Der kan sagtens bo mange mennesker i et land med et lille areal, eller få mennesker i et stort land. Ud fra det her, og den her tekst har I også i jeres opgave, så skal I prøve at fortælle, hvad fortæller befolkningstæthedstallet, og hvad fortæller det ikke. Og det skriver man selvfølgelig nogle noter til, så man har det til næste gang, og så man har det fremover. Når I har gjort det, og det gør man med sine sidemarker det her, så går I videre og skal kigge på befolkningstæthed i Norge og i Danmark. Her der skal I bruge et link, og det link det ligger inde i det her dokument, som er den her oversigt. Den har jeg også vedhæftet, hvis den skulle være væk fra jer. Der går man ned under verdens befolkning i vækst og bevægelse, ned under opgaver, og så er der en, der hedder befolkningstæthed. Her trykker man på linket, har lidt tålmodighed, fordi den ikke er så hurtig, ved I nok. Og så kommer der sådan et pænt kort her, et verdenskort. Så zoomer man lige ind. Vi zoomer. Ja. Så finder vi nemlig lige Danmark og Norge. Zoomer lidt ud igen, så vi kan se Danmark og Norge. Sådan der, det meste af det. Og så kigger man på, hvor mange bor der i Danmark, og hvor mange bor der i Norge rundt omkring. Og det kan man se ved, hvor rødt det er. Her er der nemlig sådan en kasse, som fortæller jer. Befolkning per kvadratkilometer. Det vil altså sige, hvor mange bor der på 1 kvadratkilometer. Hvis det er hvidt, så bor der under 1 per kvadratkilometer. Hvis der er fesen lyserød, så bor der mellem 1 og 3 per kvadratkilometer. Hvis der er helt mørke bordeaux, er den her farve måske, så bor der over 100 per kvadratkilometer. Og det kan man så sammenligne med sit kort ved Danmark og ved Norge. Fortælle noget om, hvor mange bor der de forskellige steder, hvordan er befolkningstætheden i de to lande. Det man også skal gøre, det er altså her, man zoomer ind på Danmark og undersøger, hvor der bor flest mennesker. Og så kunne man for eksempel prøve at kigge på landskabstyper. Det kan man nemlig, så kan man trykke herover, og så kommer noget med landskabstyper. Hvad er der? Så kunne man prøve at undersøge, hvor er det, der bor flest, ved hvilke landskabstyper er det. Man undersøger også, hvor der bor flest mennesker i Norge, og så prøver man at klikke på de forskellige lag i menuen Vælg kort. Så diskuterer man med sin marker, hvor bor der flest mennesker i henholdsvis Norge og Danmark, og er der noget, der kan forklare befolkningsfordelingen i henholdsvis Norge og Danmark. Og ligesom ved det foregående om det her med befolkningstæthedstallet, så skriver man selvfølgelig også noter til det her, så man har det til næste gang og fremover, så man kan komme med en god mening og begrundet mening om, hvorfor ser befolkningstæthedstallet ud, som det gør i Norge og i Danmark. Det er det, I skal bruge timen på i dag, og I har faktisk ret god tid til det, så jeg forventer, at I gør det grundigt. Og vi snakker om det i næste uge.